I dag skal jeg vise jer, hvordan det økonomiske kredsløb hænger sammen med, og en motorvej skal bygges på Slagelse Næstved. Vi har staten, som har bestemt, at motorvej skal bygges på Slagelse Næstved. Det vil sige, at staten betaler en virksomhed nogle penge til at kunne udføre det arbejde, der skal udføres. Det er for eksempel at bygge motorvejen på Slagelse Næstved. Virksomheden har nogle ansatte. Det er husholdningen. De ansatte udfører arbejde i virksomheden, og husholdningen som ansatte tjener selvfølgelig nogle penge af virksomheden for at lave det arbejde her, for at få brød på bordet i deres eget hus. Den løn, de tjener, der går en del af pengene til at få en konto, en opsparing i banken. Resten af pengene, som de skal betale skat af, går til staten. Den skat, som staten får for alle os ansatte husholdninger rundt i hele Danmark, bruger staten på at kunne betale de forskellige ydelser rundt i hele Danmark. For eksempel motorvej fra Slagelse til Næstved. Var det ikke godt? Nej.